Den ruller nu, drenge. Hey alle sammen, velkommen til vores YouTube-kanal Prank Boy Nation. I dag skal vi lave babe. Slap. Challenge. Er I klar? Kom. Den ruller, drengen. Okay, Gulling var mega nede efter den sidste prank. Han er overhovedet ikke Gucci Gang. Derfor pranger vi ham igen. Denne gang med kogende vand i hovedet prank. Vi ruller. Okay, så vi har fundet ud af, at Gustav han sidder lige inde ved siden. Han er lidt trist på grund af sidste prank. Men nu vil vi gå ind og opmuntre ham. Er klar? Hurtigt. Det der vil give os en lille chok, vi har taget ned de andre gange, så vi kan sådan bare gennem kæmpe chok med en kniv her. Okay, er I klar? Okay, Prank Boy Nation, nu går vi videre til næste offer, fordi det er simpelthen ikke sjovt mere at... Så er det så fucking nederen! Fuck, hvad er det? Hallo? Er det Gustav? Fuck! Nej! Fuck! De herrer, vi har et lig på vores hænder. De herrer arbejdede over. Tror I, vi slår væk, drenge? Altså hold nu kæft, Nikolaj! Hvad er din relation til de andre drenge? Jeg er lidt ligeglad. Jeg føler faktisk ikke rigtigt, de kan lide mig. Jeg er også bare deres kameramand. Ja, altså status er lige nu, at vi sidder i bilen. Der er lidt akavet stemning, men we move. Da jeg så Gustavs lige, så tænkte jeg, det er ikke fedt. Hvad er vi overhovedet sikre på, at Gustav var død? Ja, mand. Okay. Hallo? Ja, selvfølgelig. Vi så jo blodet. Du behøver ikke at bekymre dig så meget. Altså helt ærligt. Altså Loki, jeg siger det. Gustav. Loki fortjent, okay? Han var jo ikke sej. Altså sådan lidt nederen type. Altså, jeg ved godt, at Marci godt kan lide ham, men han er jo fucking taber. Drenge!
Der er ingen, der vil tro det her. Vi bliver lige nu jagtet af et lig. Hvad fanden var det? Fuck! Det er nu dag 14 af at gemme mig for monsteret. Jeg lever på en stram kost af snegle og kræne